Jeg havde for nylig en rigtig pudsig oplevelse, og den vil jeg gerne dele med dig, fordi jeg tror næsten, at du må sidde med den samme oplevelse. Jeg vil bare gerne sætte ord på den. Jeg var til et privat selskab, hvor en af dem, der sad ved det samme bord som jeg, er ansvarlig afdelingsleder i en dansk produktionsvirksomhed, som laver maskiner, der bliver solgt over hele verden. Og vi kom til at snakke om, hvordan tingene fungerer, og hvordan de oplever situationen med konkurrencen på markederne rundt omkring. Og så blev jeg til min glædelige overraskelse naturligvis orienteret om, at det har de fleste, eller i hvert fald rigtig mange, prøvet at lægge noget af produktionen ud, hvor det var billigere at få det lavet. Fordi så var konkurrencen bedre, og man kunne måske sælge noget mere osv. Men et eller andet sted skal kæden jo hænge sammen. Og det her så problemet har vist sig, ikke kun for den her virksomhed, men for rigtig mange andre virksomheder, at ledene lige pludselig ikke fungerer. Vi skal sikre os, at vi får en kunde, der er tilfreds i den sidste ende. Vi kan ikke producere en Mercedes til en folkevogns pris. Og vi kan ikke tillade os at producere en folkevogn til en Mercedes pris, fordi ingen af tingene går op i en højere enhed. Men mange har forsøgt sig med Kina og mange andre lidt billigere lande at få produceret komponenter, elementer til deres maskiner og udstyr. Hvad sker der undervejs? Rigtig mange steder er der sket det, at kunderne, når den slutkunden har købt maskinen eller komponenten, så oplever de relativt hurtigt, når de kommer ud over garantiperioder og lignende, at så holder tingene pludselig ikke så godt, som man har en forventning om. Der er jo ingen af os, der sælger et produkt og siger, ved du hvad, kære ven, det her det får du ikke glæde af ret længe, for lige så snart garantiperioden er udløbet, så skal du have reparationer på det. Det er ikke de forventninger, nogen har. Men det er de forventninger, en køber af en maskine til en vis sum penge naturligvis sidder med. Og lige pludselig, vupti, står de med et stykke udstyr, som ikke lever op til det, de regnede med. Så vender man tilbage til virksomheden og brokker sig og beklager sig, og nu kommer så kampen. Hvem skal betale for den reparation? Eller har du bagefter på længere sigt en tilfreds kunde? Det er meget, meget svært at få en tilfreds kunde, hvis kvaliteten ikke har levet op til den rimelige forventning, kunden og brugeren måtte have. Derfor ser vi, at der er flere virksomheder, der trækker produktioner tilbage til nærområderne, fordi der får de altså en kvalitet, der er bedre. Det er jo ikke fordi, at de ude i Fjernøsten og andre steder ikke kan lave en god kvalitet. Men hvis de skal lave noget, der kan sikre, at det holder i en garantiperiode, så laver de det jo ikke til at holde i en dobbelt så lang tid. Fordi det er der ikke økonomi i. Der er jo trods alt også en forklaring på, at de kan lave noget, der er billigere derude. Det er ikke kun arbejdslønnen, der er tale om. Summa summarum er, at rigtig mange steder, der står der altså maskiner rundt omkring, hvis kvalitet ikke helt lever op til det, som vi som kunder og brugere kan forvente. Hvor kommer smøremidlerne så ind i det her? Det er jo klart, vi kan ikke producere en dårlig maskine, og så købe et godt smøremiddel, og så tro, at de to ting opvejer hinanden. Sådan hænger det ikke sammen. Men der er ingen tvivl om, at hvis der er en maskine med nogle skrøbelige komponenter, så vil den absolut være tilgodeset, hvis den bliver, vedligeholdt med produkter af en rigtig høj kvalitet og standard. Fordi det reducerer slid, det reducerer varmeudvikling, og dermed slid og muligheder for sammenbrud osv. Så der kan være rigtig god grund til, for dig, der har en maskine, at sige, kan jeg få den her til at holde længere ved at gøre noget mere ud af det. For dig, der producerer maskiner, kan det være en rigtig god idé at sige, har vi en fordel, har vores kunder en fordel ved at bruge nogle smøremidler, der kan noget mere. Og det er jo ikke fordi, at jeg skal klandre det ene smøremiddel frem for det andet, men det er ganske som med bildæk. Vi kan købe bildæk i en rigtig lav pris, og vi kan købe bildæk, der koster rigtig mange penge. Et eller andet sted mellem det her høje niveau og det her rigtig billige niveau ligger sandheden og prisniveauet for det dæk, der vil hjælpe dig mest. Og det samme gælder smøremidler. Du kan købe noget, som virkelig koster ualmindeligt mange penge, og så kan du købe noget, der er meget billigt.
sandheden for det, du får størst glæde af, økonomisk og teknisk, ligger et eller andet sted på stigen her. Det vil vi gerne hjælpe dig med at finde frem til, så det passer lige netop til de maskiner, du laver, eller til de maskiner, du har ansvar for at køre i dag.